En dag er altid god, når du kommer og vågner i lejren. Du ser frisk ud, Mathias. Ja, fandme også. Må jeg godt låne et par vandler, fordi min mor har glemt at putte dem i min kuffert. Niklas, hvor mange gange er det, du har været med på ski nu? Det er tredje gang. Det er tredje gang? Ja, tak. Og alligevel har du din mor til at pakke? Jamen, jeg er jo på arbejde i fredags. Okay, så har du glemt at fortælle din mor, hvad det er, man skal have med, for du ved det jo godt, når du har været afsted to gange. Ja, jeg har jo pakkesedlen. Okay. Og hun har prøvet det før. Er det egentlig lige, du har kørt på ski før? Jeg har kørt én dag. Jesper, din ski vender forkert. Vi kører baglæns. Ja, så behøver jeg ikke vælge med i år. Nej. Åh, du må undskylde mig, det er min skyld. Nå, jeg tror det, fordi jeg kom ind foran dig. Jeg tror, vi skal have den spændt. Ja, der plejer også en skruetrækker nede ved liften. Kunne den ikke også bare holde sig på benene?